på deres værcenter, det hedder Nemme, men det er deres nye værstudie, har de fået en skærm, som måske er 200 tommer stor. Så tænker man, hvad er det? Det er stort. Lidt sol, det vil ikke være særlig meget. Mest af alt er det nordlige del af landet, og måske også lige over Nordsjælland. Og så kan der også komme en lille smule sne. Det gælder igen her i Østersøen omkring Bornholm. Og så vil det også være over Djursland. Men det er ikke så blæsende i morgen. Som minimum må man forlange, at det ligner den person, som... Præcis, det skal være, så folk går forbi og siger, det er Lars Hjortøj i kover. Det er jeg glad for, du siger. Jeg synes, den ligner okay. Hvad fanden siger jeg? Close. Der er en kunstner, der har været sendt afsted på crack, der har lavet den her. Det er ting nummer et, eller også er det simpelthen, inspirationen kommer fra. Kender du de der Peter Beyer chokoladeforretninger, som ligger rundt omkring? Der er altid sådan en chokoladefontæne, når man kommer ind. Og her er simpelthen Camilla Martins chokoladefontæne. Og så synes jeg, det er urimeligt, at hun har hele sit liv været badmintonspiller. Men man har valgt at portrættere hende uden arme. I går. Der har man valgt at sætte fokus på tyverialarm. I Aalborg er Jørgen Bønstorff gået skridtet videre og har fået installeret en tågekanon i sin villa. Og med stroboskoplys, der bliver det fuldstændig umuligt at se noget, så kan man ikke finde rundt og miste orienteringen. Problemet er, hvis det er en tyveknæk, der er tosset med de der White Sensation paratys i parken i København, så vil de simpelthen samle som en magnet, tænke, der er rape i. Glow stick. Der, hvor det er klart lige nu, det er i den nordlige del af landet. Der er også en lille bramme herind over Sønderjylland. Og så flere steder hen over Sjælland. Til gengæld mere massivt, hvis vi ser til Bornholm. Hvad fanden siger jeg? Jeg kommer til at give dig lidt mere taletid, end Michael Trangbæk gjorde. Gav sine gæster på TV2 News. Så sidste spørgsmål, som er et ja eller nej, og det skal I prøve at holde. Jens Juhl, kommer der en folkeafstemning på det her spørgsmål, ja eller nej? Hvis... ja eller hvis nej? Jeg håber, at vi kan få ja flertal bag det her. Jamen, det ved vi jo ikke. Ja eller nej? Ja. Hvad fanden siger jeg? Så kan du vælge at lave det, der i fagsproget er en Karin Cruz, når hun ikke kan huske, hvad hendes gode kollega Nicolaj Jacobsen egentlig hedder på TV2 News. Det så ganske fint ud mod Island i går. Og sådan lød det fra sådan en mand på vores post, der følger med overalt. Tak skal du have, fordi du var med til den her analyse. Jeg kender det godt selv, ikke? Ja, men lige Nicolaj, ham kender man. Måske den bedste håndboldspiller, vi nogensinde har haft. Præcis! Hvad sker der for hende?